fleste glade for at være her. Ja, det var dejligt at komme ud og sende. Sådan. Er der det her? Er der nogle ting med, du ikke må have? Nej, der er bare lidt tøj. Åh, det er lidt tøj. Okay. Jeg kigger lige efter, ikke? Jo. Du har ikke noget alkohol med? Nej. Sterinlys? Nej. Hvad med medicin? Nej. Du har medicin? Nej. Det vil sige, at du har heller ikke noget med? Nej. Nej. Godt. Jeg kigger lige efter alligevel. Ja, ja, selvfølgelig. Så jeg kan finde ud af at åbne din taske. Det ser helt fornuftigt ud, det her, Carsten. Der er ikke noget, du ikke må have her i hvert fald. Har du en indkaldelse med? Det har jeg. Det bliver godt. Vi kan lige starte med at se den. Tak skal du have. Det skal du have med over. Der er det hele inde i. Der er både håndklæder og betræk og det hele. Okay. Du må godt have dit eget betræk herude. Hvis du vil det, men ikke egen dyne. Ikke egen dyne, okay. Det her, det er bestik. Ja. Som du selv har ansvaret for. Yes. Når man er på Møgelkære, så har man faktisk selv ansvaret for sine egne ting. Ja. Så det vil sige, at du får en nøgle til din stue, så du selv kan låse af. Ja. Så de her ting har du selv ansvaret for. Og der skriver du lige under på her, at du selv har ansvaret for dine ting. Og så står der, at vi opbevarer dem for dig et stykke tid efter, hvis du glemmer dem ved løsladelsen. Hvis du lige hanker op i det, du kan tage, så skal jeg hjælpe dig med resten. Ja. Okay. Ja. Så kommer du lige herind til stuen. Så kommer du bare op til os op på kontoret, ja. Og så kommer nogen lige efter, når jeg snakker med dig. Okay. Er det okay? Det er fint. Køkkenet lige her nede, så du kan lave en kop kaffe eller noget. Super. Okay, ja. Godt. Så får du nøglen. Super. Hej. Tak. Hej. Den kontaktperson, man får tildelt, når man kommer til Møgelkær, er en person, der følger en under hele afsoningen. Så man altid har den samme person, man kan henvende sig til og snakke med. Så man får lidt tillid til hinanden. Det er godt for samarbejde. En vigtig ting ved indsættelsessamtalen er også, at der starter vi handleplanen op. Handleplanen er et stykke papir, som følger den indsatte under hele afsoningen, hvor vi tager udgangspunkt i, hvad den indsattes ønsker er, hvad han godt kunne tænke sig under afsoningen. Der vil være mulighed både for uddannelse, der vil være mulighed for arbejde, og der er også mulighed for behandling. Puh, ja. Er det hårdt? Jeg kunne fandme, at det er hårdt. Jeg er ikke vant til at lave noget. Jeg kommer lige fra resten. Når man sidder i resten, så er det tvinget, man tager bare til at være træt. Mm. Det er også meget rart at komme herud alligevel. Jo, det er altid rart at komme i åben, jo. Ja, for noget luft. Ja. Bare det... Den der mur, den er ikke så spændende at kigge på i 6 måneder. Bare den dør, den bliver låst op om morgenen, og så bestemmer du selv, for når den skal låses ind til om natten, jo ikke? Ja. Møgelkær er et åbent fængsel, så her er der mulighed for udgang allerede efter 30 dage. Vi skulle have noget kyllingefilet. Noget kyllingefilet? Det yes. Må vi se, om vi kan finde til. Du har noget på tilbud, er du ikke? Jo, Søren. Og så en bakke æg, 15 æg. Og nogle bakke æg, ja. Og en kasse Pepsi Max. Se, nu finder vi dem lige her, jeg kommer lige med resten. En pakke rød sesam. Og så 6 pakker gule kings. Og så 6 gule kings. Dem finder vi også lige her. De kommer lige her, skal I se. Så kan I klare jer med dem. Lige præcis. Godt. Få noget røg. Jeg skal få noget røg, du har. Ja. Sådan super. Der. Tak for. Og så en salg der. Ja. Tak skal I have. Det var det. God dag. Ja, tak i måde. Det er godt. Hej. På Møgelkær har vi en bred vifte af tilbud til de indsatte i fritiden. Der er mange muligheder for at lave fritidsaktiviteter her. Vi laver det ofte sammen med de indsatte, det vil sige, både betjente og indsatte laver fritidsaktiviteterne sammen. Det kan være styrketræning, det kan være svømning, vi har glaskunst, vi har mulighed for fodbold, vi har faktisk rigtig mange muligheder for at dyrke sport.
Skal du have lidt burløg til dig? Jeg har ikke set den længe, hvad det vil sige. Jeg har ikke set den længe. Hej Carsten, er du klar? Ja, okay. Hej, godnat. Ja, godnat. Så godt. Det første gode råd, hvis du skal ind og afsole, det vil være at få styr på dine regninger og alle dine unødvendige regninger, få dem afmeldt, så styr på din husleje og få en til at hjælpe dig med praktiske ting udenfor, som for eksempel at passe din hund eller vande din blomster eller hvad det nu må være. Et andet godt råd er at få søgt din udgang med det samme, for her der kan du allerede komme på udgang efter 30 dage. Og det er dit eget ansvar. Et tredje godt råd, det er at holde kontakt med venner og familie udenfor. Det vil gøre det lettere for dig, når du engang skal løslades. Det fjerde gode råd, lad være med at lave blade og prøve at følge reglementen. Ellers så ender du med en tillægger eller bliver flyttet til et lukket fængsel.